Hej, jeg vil gerne tegne koordinatsystem. Først så starter jeg med at tegne en streg. Så tegner jeg en anden streg. Så skriver jeg Y heroppe, en Y-akse, og X her som en X-akse. Så skriver man numrene her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så gør man det samme på den anden side, men så er det bare minus, fordi det er over på den anden side af x-aksen. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9 og minus 10. Så har jeg lavet x-aksen. Nu skal jeg lave y-aksen. Så gør man det, at så skriver man tallene her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så skriver man minus til tallene over, fordi det er på den anden side y. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9 og minus 10. Så gør man det, at det er. Nu skriver man 4 tal her, altså nogle kvadranter. Første kvadrant er her. Så skriver man lige kvadrant efter, så man ved det. Og så er det så anden kvadrant. Tredje kvadrant. Og 4 kvadrant. Og så er mit koordinatsystem færdigt.